Og hjertelig velkommen til et nyt afsnit af denne gentleman. Vi er nu godt på vej videre i den her sæson. Vi har en pokalkamp på programmet nu her, og det bliver mod Dalum. Og vi har også en ligekamp mod Kolding. Siden sidst har vi faktisk klaret det rimelig fint. Vandt 3-0 over Middelfart, 2-0 over Ringkøbing, 3-1 over Marienlyst, 2-2 med Jernbugt, og så desværre, eller ikke desværre, og selvfølgelig en sejr over Ore, det var det, jeg vil sige, på 2-1. Så vi ligger godt til ligaen. Det begynder at se fornuftigt ud. Vi har hentet to nye spillere på leje. Jeg trænger lige til at få nogle nye ungdomsspillere ind. Sofus Berger fra Viborg. Rigtig god spiller, jeg har set ham i virkeligheden flere gange. Han er ret talentfuld. Og så Alassane Jatta fra Viborg FF også. Jeg ved ikke lige, hvor meget de kommer til at spille de to, men der er lidt ekstra for bænken endnu. Rune Herstrup som højreback. Vi tager Jafet Larsen, og så skal vi have, jeg tror det var Jesper Nielsen. Venstre bak, det blev Emil Lærgaard. Mads Svang på højre kant. Central, Asger Bust Sørensen. Og ved siden af ham skal vi have Hanula, tror jeg det var. Ja. Hanus Sørensen på venstre kant. Offensiv midt. Der tager vi Nikolaj Bæk Laursen. Og så tænker vi at give debut til Jasser på toppen. Lige for at prøve noget nyt her. Min angriber ikke scoret så mange mål, så jeg tænker, det er på tide lige for noget nyt blod ind. Skal se, der er et eller andet her. Sofus Berger, du skal med i stedet for Mirtu. Sådan der. Og vi skal også have en målmand med. Det var da utroligt. Rode. Nå. Venstre, højre. Trønskov. Skal vi have med? Så bliver det blevet Mathias Andersen, ryger ud på. Sådan der. Godt. De to nye ankommende spillere får nummer, og så er vi klar til opgøret mod Dalum med en ny spidsangriber. Håber han kan træde lidt mere til en Javi Lopez og de andre. Og så har vi Sofus Berger med os, som er rigtig god midtbandspiller. Vi mangler nogle udskifter i forhold til de regler med U21, som skal være på bænken. Så nu er det på plads, og så må vi se, hvor det bærer hen af. det går alt for stærkt, det er der jo helt galt. Vi prøver lige igen. Sådan, det er det bedre. Åh nej, Havstrup. Gul kort. Jeg troede lige, vi skulle starte med rødt kort. Heldigvis ikke. Nikolajsen. Okay, dårlig start. 24 minutter ind, når vi er bagud 1-0. Det kunne altså også være rart nok lige gå lidt videre fra pokalturneringen også. Lærgaard. Hanula. Larsen, samle op. Havstrup. Eller Hastrup, undskyld. Spil tilbage til Christensen. Sørensen. Skal han spille videre, det gør han der. Bæk Larsen. Skyder. Uff. Fint nok. Kom så. Jesper Nielsen ligger den over. Lærgaard, sådan der. Sørensen. Tæt på.
Kom så, Sørensen. Blev ikke til så meget, desværre. Tæt på. Hanula. Kom så. Så er jeg med. Kom der. Altså, vi er ikke langt fra, det er vi ikke. Det er bare svært ved at afslutte. Eller så vi scorer, vi får masser af afslutninger. Det er irriterende, ikke blev til mere end det. Kom så. Jeg tror, jeg vil prøve at lave lidt om med taktikken her. Rigtig dem længere frem. Frem. Prøv at købe lidt ved offensiv kanter nu. Kunne være det at prøve. Se om det lige kunne give det sidste. Hastrup. Jeg tager. Det er ikke godt nok det der jeg tager. Skal du mere ud af? Jesper Nielsen. Op til Jata. Bæk Larsen. Det er nu lidt mere med frem. Sådan der. Han er med. Hold nu op, mand. Det er ikke meget at komme efter her. Sådan der. Kom nu, takle. Ej. Nu skal det heldigvis langt, langt forbi. Thomas Rode kan spille højre kant. Ah, det skal han ikke. Jo, det er samme som højre kant. Trinskår som offensiv. Så ser vi Sofus Berger ind også. Ja, det prøver vi. Satser vi lidt mere nu. Nu satser vi. Og nu er det lige blevet skiftet, tror jeg. Nå, så skifter det til sort, tror jeg. Det har jeg aldrig set før. Nå. Hold op. Bærer? Jeg tror, jeg skal lade med grafikken endnu. Skidt det her. Hold nu op, alle chancer jeg har, mand. Kom nu. Nielsen. Jata. Oh. Bær. Det var utroligt. Jeg ikke få mere ud af det. Sørensen, kom så. Der sker ingenting. Kom nu. Vi skal så bare score et mål mere. Sørensen. Kom så, kom så. Ja så. Det er simpelthen for dårligt det her. Vi ikke får mere ud af det. Det er skuffende. Slut der. Nå, så røg vi ud i anden runde. Længere blev pokalen, synes jeg ikke. Det så jeg. Øv, øv, øv. Jamen, det er bare ikke godt nok.
Det var det simpelthen ikke. Sit tab til Dalum. Nå. Hvad er målet? Hvad er visionerne? Tredje rum til at mislykkes og åbne oprykning. Ja. Oprykning. Nå. Vi må se, hvordan det går med Kolding. Det skulle gerne blive en lidt bedre kamp. Ja. Ja. Så gælder det kampen mod Kolding. Nedrykkerne fra første division. Der er måske også snart noget nyt på på transferfronten, på jobfronten for mit vedkommende. Der begynder at røre sig lidt, der begynder at være nogle rygter. Så om der holder dem, det må vi jo vente og se. Det kan være, at det bliver besvaret i næste afsnit. Der er ikke kommet noget decideret jobtilbud endnu, men der er måske et eller andet på vej. Europa har fået øjne op for Thisted. Nå. Jeg laver lidt om taktikken. Vi kører lidt mere offensive kanter nu. Vi prøver at se, om vi ikke får spillet lidt længere frem på banen. Vi er nødt til at prøve at sætte lidt her. Skal prøve at se, kan vi ikke... de her midtbaner, kan vi ikke få dem optimeret lidt bedre? Satser vi så lidt. Jeg prøver lige lidt forskelligt her. For eksempel at få det... Sidste Lopez. Nu prøver vi simpelthen at lave lidt om i taktikken. Normalt så plejer jeg ikke at være den type, der... justerer taktik efter spillerne, men mere... har min taktik, som at spillerne stilles efter den. Men nu prøver vi sådan her. Nu prøver vi at lave lidt ændringer. I den her... kamp. Måske også lidt satset, men vi kan prøve at se, hvad det er. Om det hjælper bare en lille smule. Så. Lad os få en sejr mod Kolding. Kolding ligger pt. Nummer 9. Så ikke, de er ikke i gang med en fantastisk sæson eller noget. Så. Jeg tror måske, vi ødelagde taktikken fuldstændig nu. Eller hvad? Ja. Der har fundet væk. Gik for rigtig mange skud til ingen på mål. Okay, det var ikke godt. Og skruede Kolding også. Og det er underkendt. Fint. Kom så. Jeg var lidt om på midtbanen. Jeg ved ikke, om det hjælper noget, men nu prøver vi. Trænskov tæt på. Altså, det ser ikke lovende ud. Der skal ske noget mere. Det skal der. Kom så. Vang. Lopez, han spiller altså ikke særlig godt for tiden. Mathis. Ingen endnu. Blev ikke til noget. Blev ikke til noget. Vang. Lopez. Hvis du går. Eller hvis du vi, undskyld. Kom så. Få den frem.
Ah, det kan ikke være så svært. Nu knækker det hele for os lige med. Håber det ikke i hvert fald, men godt ser det ikke ud lige nu i hvert fald. Ah, nu prøver vi noget udskiftninger. Kan det være offensiv? Opmundring. Så pokker der. Kom så. Det sker ikke så meget. Jeg skal gerne have frem, drenge. Så er der Rode. Det kan ud til Andersen. Der. Oh. Oh, det er simpelthen så skidt. Oh. Ja, ja. Andersen. De går der på mig til nu. Står så også godt ham målmanden. Det må man give dem. Han tager alt, hvad der skal tages. Og spiller ved ikke, hvad de skal gøre i bolden, når de får den. Kom så. Østervi. Larsen. Hastrup. Kom nu. Spiller videre. Børre. Rode. Offside. Ja. Det må nok bare blive 0-0. Så må vi tage det med. Det var da utroligt. Sofus Berger. Astrup. Vang. Oh. 10 sekunder. Det er simpelthen skuffende, det her. Altså, vi taber jo ikke. Det kan vi så tage med. Men vi vinder jo heller ikke. Oh, hvilket er... Det er bare ikke godt nok. Det er det simpelthen ikke. Nå. Et nederlag er nu gjort. Det er, hvad det kunne blive til. Jeg vil spille lidt videre. Og jeg tænker, vi spiller ind til noget... Spiller et godt stykke nu her. Kommer lidt fremad. Og så... selvfølgelig, hvis der kommer et nyt job, eller der sker noget nyt på... Sådan meget, lidt meget uventet i hvert fald, så vender jeg selvfølgelig tilbage. Men vi ser på det næste gang. Tusind tak, fordi I så med. Det var hyggeligt. Kan det godt. Hej.